Så nu er du på vej ind i de voksnes rækker, som man siger. Men du må gerne gå derind med små step, for det haster ikke. Du har mange ting, der skal opleves først. Men der vil komme nogle bump på din vej. Der er desværre allerede oplevet et par store bump.